Hvor er det fedt, at du har hentet min guide, ADHD og studieliv. Det betyder, at du enten selv har ADHD, eller er i tvivl om du har det, eller at du bare har lyst til at blive klogere på, hvordan man kommer igennem studielivet, når ens hjerne kører ikke helt ud af det lige spor. Tro mig, det kender jeg. Mit navn er Gro, jeg er socialrådgiver, og så bliver jeg diagnosticeret med ADHD som voksen, faktisk som 47-årig. Så tro mig, jeg har været igennem rigtig mange år med fuld kaos, glemte aftaler og en hjerne, der bare nogle gange levede helt sit eget liv, uden at tænke på konsekvenserne. I dag arbejder jeg fuld tid med ADHD. Jeg underviser, og jeg har lavet podcasten ADHD på jobbet, og jeg holder foredrag. Noget af det vigtigste for mig, det er at hjælpe studerende med at få studie- og hverdagsliv til at fungere, uden at miste sig selv undervejs. Du er ikke forkert. Din hjerne virker bare på en anden måde, og det er helt okay. Så tak fordi du er her, og husk, man behøver ikke at gøre tingene rigtigt. Du skal bare finde ud af at gøre det på din måde, og jeg hjælper dig på vej. God fornøjelse.